Goddag. Jeg hedder Knud Nielsen, og jeg er 44 år gammel. Jeg bor her i en zone, vi kalder Næs, og har født og opvokset herude. Mine forældre de har en gård 3 km herfra. Nær her bomboen herude for de her ude, fordi her tøves område det er jo for mig helt unikt. Altså, det er her ude at jeg får strøm og mit batteri. Her kan jeg finde ro ude. Til daglig der arbejder jeg som entreprenør og med en forretning, og kører til daglig med en 40-tons på større projekter som motorvejsprojekter lige pt, der er datacenter, vi har på. Altså hvis vi snakker mentalitet er landsdel imellem, så tror jeg, at sgu de er rimelig seje til at... sætte tror, de sig nøje for os, og mange gange så bliver sgu sådan. Og så må blå og græs prøjt ud herne, indtil vi er færdige. Det nøj, Der tror jeg, at Sjælland er nemmere ved at sige, at nu regner, nu går vi godt nok i tørre regler. Men det er måske også noget med fordomme at gøre, men naturligvis bare har oplevet, at man er stederne og har omkring i Danmark. At det er, det er sgu med UVS fra, der er der mange gange får lige til, og der tager den sidste time i den døgn, der er for at få det her lykkes. Jamen, jeg snakker de heller fordi han kan godt lige holde fast i, uh, i, de gamle værdier. Jeg kan godt lide, at man står ved, dem, man er og det område, man kommer fra, man behøver, ikke at sætte frem over for andre mennesker, fordi at, uh, de snakker på en anden måde. Og det er man også nødt til med det arbejde, at altså, du kan uh, forvente at tage til Sjælland, så de forstår uh, fra dag igen, om man sagde til dem. Og lige sådan omvendt, så den er der nok også nogle ting, jeg ikke helt forstår, hvor de sagde en gang imellem. Så, så må vi finde en mellemvej. Ja. Altså, hvis det skal gå stærkere, og skal virkelig har noget fra hånden i en fart, så, så snakker de lidt, så, så, er det svært for mig at lave om, fordi så kommer jeg af med det er budskab, der skal mig. Mine kollegaer sagde, som de har fået Vestjys syge, så blev suge. Og det, <laughs> det, kan jeg jo ikke lave om, hvor der, kommer, der jeg klart igennem, altså. Hvis jeg bliver have eller andet ting, så er jeg sgu sådan der. fritid, der kører lidt om motorcykel og går lidt i jaget og ud og en gang imellem, hvor man nu kan finde ud. Hvis jeg møder nogle mennesker med dialekt, så betragter jeg dem som en, en, god oplevelse, fordi jeg synes, det er fedt, at der er nogen, der stadigvæk snakker Jeg elsker for eksempel at komme til Sønderland og snakke med nogle af mine gamle kolleger dernede, som stadigvæk holder fast i dialekter der, for de er sat med stolte der, dernede. Det er, de har virkelig færdig noget, og det kommer til at hænge ved dig i rigtig, rigtig mange år. Hvis jeg, at dialekter de forsvinder, det kan vi, gøre, kan vi må i udvikling, det kan vi ja. Men jeg håber, at der er nogen, der vil bevare den, fordi at det sagde jeg de mod om, hvor vi kommer fra. Og det sagde jeg om Danmark, det sagde jeg mod baggrund. Altså, hvor, hvor vi kommer fra, det er jo individuelt alle steder jo. Så jeg tøvst skulle det, være, at vi holder i den. jeg vide den der. Men jeg kan godt se, de unge mennesker, min, egen datter også, hun snakker der. Jeg kan da godt forstå hende, altså hun kommer ned, hun efter skolen ind i Skjern og skal gå nu her en år med, med folk fra hele Danmark. Jeg kan godt forstå, at hun snakker i Østerne, for det vil hun nok være den eneste, der gjorde så. Og, og de unge mennesker, de har hurtigt til at sætte hinanden i bås. Og den måde der. Så jeg kan godt forstå, at hun springer over. Det er sgu færre nok. Men hun vil altid kunne have hende fars mænd, der snakker øsk. Det er jeg altså sikker. Og hun har også de samme værdier her. Og den måde der. Så det Men det er det samme som at snakke. Så jeg håber, der er nogen, der bliver med at snakke. Min opfald så er, at hvis jeg møder en Københavner, så, så bliver vi betravlt som bundrøv her. Og, og nok er nær så skarp som de er. Uh, det tror det er måske en fordom at have omkring dem, men det, det tror rigtig mange i København, de opfatter Vestjylland som om. Og det er rigtig ærgerligt, fordi jeg tror, at vi er mindre skabt, men det er jo nogen måde. <laughs> men, men sådan er der meget smø. Hvis jeg skulle snakke det er late, hvis, jeg, hvis der var noget, du tvang mig til at være, så var det med, de snakker mig. Så lader jeg miste noget personligt her, eller miste noget af mig selv. Uh, det kan jeg sgu da altid nogen rundt, der at jeg skulle lave om det, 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 er, det, er det, jeg ender med baggrund, og de værdier, man har dem skal man øh, holde fast i. Altså, jeg kan da forstå, at vi skal ind i København og bo alle sammen øh, i en stor pærevælling derinde. Det bliver da ham og Det er sgu der, det er Danmark, vi kender. Vi, øh, Danmark det er da en land med en masse forskellige her og, en masse kolorit. Det skal vi da beordre. Det er da min holdning til